Det har bestemt ikke været nogen nem start på den her tur. Jeg fandt det her sted på et kort. Alt stort set mose. Det her område, jeg regnede med, at jeg kunne lave en camp. Så vi har lavet et alternativ og rykket lidt længere op i skoven. Åen ligger længere hernede af. Efter jeg er kommet, har det regnet stort set hele tiden her. Alt er bare vådt. Det har givet nogle udfordringer fra start af. Men jeg synes, vi skal til at få lavet en camp og få lavet noget bål. Når det er sådan nogle omstændigheder her, hvor at vejret, hvor det regner, så er det enormt svært at finde noget, som kan bruges til optænding. Fordi uden ild, så er der heller ikke noget mad, og der er heller ikke noget vand. Der var noget her, som kan bruges, som ikke er... Men nogle gange, når træerne står sådan her, de er døde, så vandet det løber nedad, i stedet for at det ligger sig. Ikke dårligt. Jeg har godt nok savnet at være på tur, især solo. Det kan altså bare noget andet. Det er ikke fordi jeg ikke nyder det, når jeg er sammen med nogle af mine kammerater, når vi tager afsted, men det er bare en helt anden ro, man har, når man er alene. Og kaffen herude, den smager altså altid lidt bedre. Jeg havde håbet på den her tur, at jeg kunne komme ned og fiske ved åen. Det var egentlig en af de ting, jeg havde set meget frem til. Men der er is på. Campen for i dag, det er smidt en tarp op, og ellers har jeg egentlig smidt et underlag, 2 underlag, og så har jeg der puslet underlag, som jeg smækker ovenpå. Jeg har købt en masse lækker mad, vi skal lave senere. Og så skal vi bare nyde os selv. En pandekage med ost, pepperoni, forårsløg, tror jeg det er. Og chili mayo. Lidt crispy, men jeg vil save noget brænde til senere, så jeg ikke skal tænke på det.
Jeg samlede en masse til i morgen, når jeg vågner. Til at have mulighed for at få gang i bålet. Det tog en krig at få gang i det tidligere. Så forhåbentlig så er det nogenlunde tørt i morgen tidlig. Det kunne være, at jeg skulle rykke noget af mit brænde ind. Det er godt at få dem her i. Klokken den er 5. Jeg tænker, det er tid til at lave noget god aftensmad. I aften der skal vi have pizza. Indbagt pizza. Med lidt forskelligt i. Det er en Rolykke special. Som ikke kan bestilles nogen steder. Andet end hos mig. Det skal nok blive godt. Den her den kommer jo til at veje 1 kilo. Vi skal den lige have lidt ost. Ups. Sådan. Ej. Nå. Begynder at ligne noget. Klokken den er 8. Jeg har lagt mig i køjen. Så godt. Jeg vågnede mange gange i nat. Jeg må hellere komme op. Vi skal have lavet noget mad. Noget lækker morgenmad. Og kogt noget vand.
For satan. En smuk morgen. Det er en af de her ture her, som man bare ikke kan planlægge hjemmefra. Det regner, alt er vådt, alting er besværligt, og første overnatning i en tap i udlandet. Men det er også en af grundene til, at jeg tager de her ture for at udfordre mig selv og komme ud af min comfort zone ved at prøve ting, jeg ikke har gjort før. Jeg har nydt den her skønne natur, og jeg har nydt mig selv. Jeg håber, I nød turen lige så meget, som jeg gjorde. Tak fordi I så med.